Got it started. Så det vi har diskuteret rigtig meget her de sidste to timers tid med Phil, er i bund og grund et spørgsmål, som jeg rent faktisk havde gjort til tema for mit oplæg, nemlig spørgsmålet om relationen mellem sindet og universet. Og det tror jeg, det håber jeg, vi vil få lidt mere indsigt i, hvad det betyder i løbet af den næste times tid, eller lidt mere. Så, fordi Phil han tog det her spørgsmål op, at for rigtig mange, eller for den moderne videnskab, så er universet dødt. Og det, i bund og grund, hvis man tager det til sin yderste konsekvens, så betyder det, at mennesket også er dødt materiale. Altså, det er ikke andet. Og så er det nogle forskellige tilfældige begivenheder, der har ført til, at det her døde materiale opfører sig en lille smule usædvanligt i forhold til, hvordan resten af universet opfører sig. Hvis det er sandt, hvis det virkelig er sandt, så er der intet, langt de fleste af de koncepter, vi overhovedet snakker om, eksisterer som sådan ikke. De ting, vi har snakket om de sidste to timer, sådan noget som frihed, eller sindet, eller en fremtid, en intention om en fremtid, det er alt sammen humbug og illusioner. Så det synes jeg, vi skal undersøge lidt, om det virkelig kan være sandt. Fordi nu har vi diskuteret det, hvad kan man sige, abstrakt, og i rigtig, rigtig bredt med Phil. Så nu vil jeg zoome lidt ind på det her spørgsmål, fordi hvad er det egentlig at være et fedt menneske? Handler det om man kan gå frit rundt, sådan geografisk, eller handler det om man har ret til ejendom, ligesom de her liberatarianister, eller hvad det hedder på dansk, over i USA siger. Eller om, at man skal betale skat eller ej. Eller et eller andet. Eller noget andet. Men rent faktisk vil jeg lige gå et spørgsmål bag om det, før jeg begynder at overveje det videre, hvad et frit menneske egentlig er. Nemlig, hvorfor er vi stoppet med at spørge den slags spørgsmål? Fordi når vi kigger på for eksempel historien, men også bare, hvis vi bare kigger på et barn, som vokser og begynder at kigge på sin omverden, og ikke har alle mulige forudindtagede meninger om, hvad de forskellige fænomener, det observerer, kommer fra, så spørger det. Hvad er det her? Hvad handler det her om? Og det prøver at finde ud af, hvordan tingene hænger sammen. Det prøver at... for eksempel, man har de der kasser, hvor man skal se, hvor en trekant passer ind, eller en firkant, eller en andre figurer. Man skal finde ud af, hvordan de passer ind i de forskellige huller. Og umiddelbart kan barnet ikke finde ud af det. Det er ikke noget, som man har født med en evne til at kunne. Men når de opdager det, så bliver de virkelig glade. Så sidder de og smågriner lidt, eller, og vil gerne vise nogen, se her, sådan virker det. Og så på et eller andet tidspunkt, så stopper den søgen efter paradokserne, som de ser i verden. De spørger, okay far, hvad er meningen med livet? Eller far, hvad er, eller mor, hvad er kærlighed? Der er nok en meget større dybde til, som vi diskuterede bredere før. Men i bund og grund, så i den nutidige kultur, får de nogle svar, som demotiverer dem og får dem til at stoppe med at spørge de der spørgsmål.
Og så er spørgsmålet, jamen er det fordi, at forældrene er blevet så kloge, at de bare kan svare på alle spørgsmålene, og derfor så lærer børnene hurtigt, hvad alle svarene er, og så er problemet ligesom løst. Hvis det er sandt, jamen, så vil det sige, at vi, altså de her, spørgsmål, man kan også spørge på en anden måde. Er vi blevet så kloge, at vi ved, at alle de her spørgsmål rent faktisk ikke rigtig giver nogen mening? Fordi de kan ikke svares på. Fordi vi kan virkelig ikke vide det. Så derfor så er den her slags spørgsmål kun for langskæggede filosofer og deres egen underholdning. Og det er der nogen, der har en idé om, at sådan er det. Og det er ikke en ny idé. Jeg har et ark her med citater på engelsk for dig. Fordi jeg lige læste den første her nemlig, og det er fra Paulo Sarki, som Phil også lige nævnte. Han er den store, hvad kan man sige, venetianske agent, som sørger for, at for eksempel Galileo Galilei bliver den renommerede videnskabsmand, som han er undervist til at være i dag. Selvom Galileo ikke lavede nogen af sine egne opdagelser, og selvom Galileo aldrig forklarer, hvordan man laver en opdagelse, eller viser det med eksempel. Så han siger, Paulo Sarpi, det vise menneske anerkender, at hans bestræbelser på at skaffe sig viden altid render op imod det uendelige. Og at han ved, at det, der er uden for hans fatteevne, stopper han og kommer aldrig til en endelig afgørelse i nogen sag. Men vælger at leve efter, hvordan tingene fremstår fra dag til dag. Og i offentlige anliggender at støtte de synspunkter, som er mest almindelige. Okay, så det er det vise menneske, der gør det. Det lyder ikke ret meget anderledes, end hvad et god forælder byder sit barn, når de begynder at komme med mange spørgsmål. Så, men det er meget, hvad kan man sige, specielt i den her tid, hvor kommer det fra? Fordi det her, det er tiden lige efter renaissancen i Firenze. Så der har man haft en noget anden idé. Og den idé var, at der ikke rigtig var nogen forskel, eller nogen nærmere, at videnskab, det som Phil diskuterede lidt, videnskab og kunst, for eksempel skønhed og sandhed og godhed, moral, kommer ud af samme substantielle fader, så at sige. Og det er et synspunkt, som er repræsenteret af en anden gruppe i historien, så end den, som Sarpi både stammer fra, men også promoverer videre og bringer på et højere niveau, så at sige. Med en bedre taktik, mere raffineret taktik. En cirka samtidig er Johannes Kepler, som har et meget andet syn på universet, end hvad Paulo Sarpi mener, at man skal gøre. Han siger... Ja, det er lidt længere nede under Johannes Kepler. Vi begriber, hvordan Gud, ligesom en af vores egne arkitekter, tilgik opgaven om at skabe universet med orden og struktur, og lavede de enkelte dele som følge heri, som om det ikke var kunst, der efterlignede naturen, men Gud selv, der havde betragtet menneskets måde at skabe på, endnu før det var blevet til. Så, hvis det er sandt,
så kan vi godt vide, hvordan ting hænger sammen. Og så kan vi godt vide, hvordan de ting, vi gør i dag, for eksempel, kommer til at påvirke fremtiden. Og så kan vi lige pludselig agere ud fra den viden. Og det var også det, som Phil diskuterede, kom ind på i sin diskussion. Og det her, det er et meget politisk spørgsmål. Det her, det er ikke en eller anden filosofisk abstrakt diskussion. Det er et ekstremt politisk spørgsmål, fordi det her, det er det grundlæggende to synspunkter, som bestemmer, hvordan et menneske bestemmer at bruge sit liv. Hvis man tror, universet er et resultat af tilfældigheder, uden nogen form for lovmæssighed, som man kan begribe, så er der ingen grund til andet end en total hedonistisk liv. På den anden side, hvis man forstår det Kepler sagde, som jeg vil give nogle flere eksempler på, så forstår man lige pludselig, at der ikke at der er en helt anden forbindelse mellem en selv som individ og universet og mennesket og så videre. Så den hedonistiske del, den kom fra Venedig, den kom før det, og den går videre i det britiske imperium. En af de første rigtig gode teoretikere omkring det her, det er en, der hedder Thomas Hobbes. Og hans elev, Adam Smith, udtrykker det utroligt klart. Han er økonom. Han er den første, man lærer, når man tager økonomi 101. Både på gymnasiet eller universitetet, eller hvor man indgør det hen. Og han siger, og nu er vi oppe i 1700-tallet. Selvopretholdelse og formering af arten er de store mål, som naturen ser ud til at have agtet ved dannelsen af alle dyr. Mennesket er udstyret med et begær efter disse mål, og en afsky af det modsatte, med kærlighed til livet og frygt for opløsning. Med et begær efter fortsættelse og bestændigheden af art, og med en afsky om tanken om dens totale udslettelse. Okay, det lyder meget fornuftigt den tid videre. Det er nogenlunde det samme. At vi skal sørge for, at menneskeheden ikke dør. Men lad os se, hvordan han mener, at det virker. Han siger videre. Men selvom vi på denne måde er udstyret med et meget stærkt begær efter disse mål, er det ikke blevet overdraget fornuftens langsomme og usikre afgørelser at finde de passende midler til at opfylde dem. Naturen har anvist sig størstedelen af disse midler gennem originale og umiddelbare instinkter. Sult, tørst, lidenskaben, som forener de to køn, kærligheden til nydelse og afskyen for smerte, gør, at vi griber til disse midler for deres egen skyld, og uden omtanke forretningen mod de gavnlige mål, som den store bestyrer af naturen vil forsage med. Så det er denne her totale hedonisme, at man skal simpelthen bare give sig hen til sine umiddelbare drifter. Præcis. Og Jeremy Bentham fortsætter. Han udvikler den her teori endnu mere, og han er kongeøkonom nummer 1, når du studerer økonom. Og han preserverer sig selv. Han sidder stadigvæk, tror jeg nok, i et engelsk museum. Og er udstoppet, men jeg tror, hans hoved er faldet af, så der sidder nede ved siden. Så det var hans synspunkt omkring udødelighed. Men okay, han siger,
Naturen har placeret mennesket under ledelse af to selvstændige mestre. Smerte og nydelse. Det er alene op til dem at udpege, hvad vi bør gøre, samt at slå fast, hvad vi må gøre. På den ene side er standarden for rigtigt og forkert, på den anden side sammenhæng mellem årsag og virkning, forbundet til deres trone. De regerer os i alt, hvad vi gør, i alt, hvad vi siger, i alt, hvad vi tænker. Et hvert forsøg, vi gør for at afkaste os deres undertvingelse, det er kun tjene til at demonstrere og bekræfte. I ord kan et menneske foregive at benægte deres hersker, men i virkeligheden vil han forblive undersåt af den for evigt. Okay, så det er selvfølgelig meget... Nu begynder vi så at komme op i 1700-tallet og også 1800-tallet. Og det er selvfølgelig meget... hvad kan man sige? Passende. Det er meget... convenient, hvad hedder det på dansk? Belejligt. Det er meget belejligt, at det her det er sådan, som naturen i bund og grund er. Nemlig en diktator, som dikterer mellem smerte og nydelse, hvis man er den chef. Jeremy Bentham, han var også ude af udenrigsminister, og blev politisk game chef. Udenrigsminister, ikke? Jo, så vidt jeg. Så... nu skal jeg lige se. Så ifølge hele den her række af en imperialistisk familie, har mennesket sind en meget lav rang i naturens orden. Den er et tilfældigt resultat af tidens forløb. Kan ikke engang bruges til at løse de opgaver, som naturen løser meget bedre, så at sige. Ikke naturen, som vi hørte Phil diskutere, men den rene vildskab. Så selvfølgelig, hvis man har det synspunkt, og det kommer ind i den videnskabelige tankegang, som Phil diskuterede, og som jeg lige vil demonstrere her med hvordan det udarter sig i videnskab. Jamen det udarter sig ved, at man siger, som Arthur Eddington, som var en af samarbejdspartnerne i hele den her gruppe, som Phil snakkede om med Einstein og Bohr og så videre. Han siger, og en meget god ven af Russell forresten. Han siger, at Bertrand Russell. Ja, han er videreførelsen af den her tradition. Han siger, denne verdens egenskaber, på nær for så vidt de reflekteres i målingerne, står uden for vores videnskabelige undersøgelse. Okay. Så vi kan altså intet vide. Og sådan må det jo være, hvis sindet som sådan bare er en tilfældighed af et tidsforløb, så at sige, eller af universets udvikling. Dødt materies udvikling. Ikke levende materie. Okay, så vi begynder ligesom at forme det univers, hvordan det univers ville se ud, som de her, den her imperialistiske tradition beskriver. Og lad os prøve med en videreførelse af den forståelse, som Kepler han står for, også og forestille os, hvordan et univers vil se ud, hvis de har ret. Fordi det er ligesom det, vi skal have fundet ud af egentlig. Det er det, som Max Planck, han havde den her lille fejl, som Phil sagde, eller hvad kan man sige, reservation, hvor han sagde, jamen det kan vi ikke videnskabeligt finde ud af. Og det vil jeg håbe, når vi når klokken halv, at jeg har modbevist. Så lad os se.
Så den her tradition, eller ikke tradition, men den her metode, som Kepler bruger, er også udtrykt i mange andre, i den store del af den verden, som har, eller faktisk i enhver af de store tænkere, som har lavet de store opdagelser. En af dem er Louis Pasteur, som siger noget meget provokerende. I hvert fald, hvis man er imperialist. Han siger, jeg har forgæves søgt efter spontan opstående liv i 20 år. Nej, jeg tror ikke, det er umuligt. Men hvad leder dig til at tro, at det er livets oprindelse? Du sætter materie før liv, så materie har altså eksisteret siden begyndelsen. Hvordan ved du, at de uophørlige videnskabelige fremskridt ikke vil tvinge videnskabsfolkene om et århundrede, et årtusinde, eller to årtusinder til at fastslå, at liv ikke materie har eksisteret fra begyndelsen? At liv og ikke materie har eksisteret fra begyndelsen? Du går fra materie til liv, fordi din nuværende viden ikke tillader dig at forstå tingene anderledes. Hvem kan garantere mig, at vi ikke om 10.000 år vil anse det som umuligt, ikke at gå fra liv til materie? Og så kommer vi med det samme videre til det, som Max Planck har kaldt sin fantasi. Som i virkeligheden er lidt mere, når han siger det samme, eller en del af det samme citat, som Phil sagde. Jeg citerer det igen alligevel, fordi jeg har det på dansk, og jeg tror, det gør en anden. Så The Observer spørger, tror du, at bevidsthed kan forklares ud fra materie? Og så siger Max Planck, nej, jeg anser bevidsthed som grundlæggende. Jeg anser bevidsthed som grundlæggende. Jeg anser materie som afledt af bevidsthed. Materie afledt af bevidsthed. Vi kan ikke komme bag om bevidsthed. Alt hvad vi taler om, alt hvad vi anser som eksisterende, forudsætter bevidsthed. Det er virkelig radikalt anderledes end den modsatte vej, hvor man siger, den døde materie udvikler sig gennem tilfældige begivenheder til et epifænomen som menneske. Og hvor Max Planck siger, sammen med Kepler, det er sind, det er menneskets sind. Menneskets sind er et resultat af det samme sind, som resten af universet er et resultat af. Den samme slags substans. De har den samme slags substans. Grundlæggende set. Og Ørsted mener helt klart at kunne diskutere det her videnskabeligt og argumentere for det videnskabeligt. Han siger, i ånd i naturen, verden og menneskeånden er frembragte efter samme loven. Var vor fornuft loven ikke naturen i naturen, ville vi forgæves stræbe efter at indtvinge dem deri. Var naturens loven ikke i vor fornuft, ville vi ikke falde. Okay. Så nu er vi kommet ret tæt på at beskrive, hvordan verden vil se ud, hvis den her imperialistiske tradition har ret, hvor vi ikke har nogen mulighed for at se ind i fremtiden, vi har ikke nogen mulighed for at agere ud fra det, eller have en forståelse om, hvad der vil ske, alt efter hvordan vi handler. Og på den anden side, at vi rent faktisk er fuldstændig samme natur som universet. Samme lovmæssighed gælder i vores tankegang, som i universets tankegang. Ørsted, han går så langt, som at snakke om naturtanker, når han snakker om principper. Så
lad os afprøve. Om... Hvad siger du? Okay. Lad os afprøve om... om hvad for en af de her synspunkter, der er rigtigt. Okay. Så... Vi må undersøge, hvordan verden hænger sammen. Og jeg har snydt og skåret nogle stykker af pap ud til jer i forvejen, så det vil jeg ikke gøre. Så det første, vi skal prøve at kigge på, er hvordan... vi vil undersøge rummet lidt. Men først og fremmest først vil vi lige starte med at undersøge en flade. Så det vi vil starte med at kigge på er, hvordan udfylder vi fladen? Det kan vi gøre på forskellige vis. Vi starter med at gøre det med noget, som vi kan begribe meget nemt, nemlig lige side, mange sider. Kan alle skal alle have mod det? Nej, ja, så vidt muligt, så skal alle have muligheden for at lege det. Så spørgsmålet er, hvordan udfylder vi planen med lige side mange kanter? Med tre kanter, fire kanter, fem kanter, seks kanter, syv kanter. Så hvis vi starter med tre kanter for eksempel, så kan vi prøve at se, hvordan vi udfylder fladen. Vil du gerne udfylde den til noget bestemt? Bare se, hvor mange trekanter skal der til for at kunne lave en... hvordan skal du formulere det? For at kunne fylde fladen helt ud, så hjørnerne passer sammen igen, eller sidder sammen igen. Så hjørnerne er helt omsluttet. Så hjørnerne ikke er fri. Hvor mange siger du, der skal til? 6. Jeg hørte Robert tænke. Skal det være en flade, eller skal det være en krog, som en lem? Det vi gør lige nu, det er, at vi udfylder planen. Du er konfiskeret. Men du kan have mange forskellige planer. Det var et gult kort næste gang, så var det. Det er nemlig ikke fordi noget som helst metal, det her. Men du kan have mange forskellige planer. Ja, det er rigtigt. Nu snakker vi om det simple plan. Ja. Simple plan. Yes. Men det er jo de her to, de er for eksempel simple. Mange planer. Jo, men du har ikke udfyldt. Der er en hjørne, der er fri her. Du har ikke udfyldt det. Det har jeg gjort her. Lige præcis. Så den er god. Så det er 6, du har brug for. Okay. Så hvor mange skal vi bruge, hvis vi har firkanter? Sådan er det. Firkanter. Se, han sidder her og graver til alle firkanter derovre. Ja, ja. Firkanter, så lige vise mig det. Det er det trekanter. En. You only need one. Ja, firkanter. Du skal ikke konstruere en firkanter, du skal skrive, hvor mange firkanter du skal bruge for at konstruere den. For at udfylde planen omkring et punkt. Og et hjørne af det. Et. Hjørnet er ikke... Det. Nej, fordi du skal have en punkt, ikke sant? Det kan da godt stå. Fire små. Men det gør den ikke, Linde. Så skal du have en sagt. Så må du klæde den over for at vise mig det. Okay. Okay. Hvor mange er det? Okay, så 6 trekanter og 4 firkanter. Hvad så med 5 kanter? Undskyld. Hvor mange skal vi bruge der? Og skal det være en flade?
Det skal være en flad. Kan vi ikke gøre det? Vi skal udfylde planen. Det fungerer ikke. Hvad siger du? Det fungerer det ikke? Nej, men det er det. Står ikke. Er det virker altid med de andre. De er også lige siddet. De har også... Nej, det er der ikke. Hvis det er det, så er det konstruktørens fejl. Og ikke geometriens lovs fejl. Hvorfor virker det med tre sider og fire sider? Det er så fordi jeg snyder jo, jeg har seks kanter. Nej, hun er løs. Det var seks. Det er dårligt til. Konstruktørens fejl. Okay, så det virker ikke med fem kanter. Det var da sjovt. Åbenbart en fejl. Jeg tror, den klippet er forkert. Der er en fejl i, i planen. There's a mistake in the plan. No, in the plane. In the plane. Okay. Okay, lad os lige gemme den, og så lige se, hvad der sker med sekskanter. Hvor mange sekskanter skal vi bruge? Sekskanter. Vi skal bruge mange. Det har vi helt nok, så vi bare nødt til at lave en, ikke? Det har du allerede. Og der er en, der har snydt derovre. Jeg har fundet ud af det. Okay. Jeg tror, jeg har en i stræber hjørnet her. Hvordan finder de her? Okay. Ja, det er svært. Hvor mange er det? Det går lige have en 3, okay. Yep. Okay, det er interessant. Hvad med syvkanter? Jeg har faktisk kun tre syvkanter, du lige har. Men lad os lige se. Få lidt try with it. Hvordan går det? Det er mine ikke det samme som mine. You need it three for this one, right? Yeah. So how many do you need for the seven? Jeg vil ikke høre flere tal i det her rum. I hvert fald kun sådan noget som 6 kanter og 7 kanter. 7? Yeah. Can you show it? Show it. What happened? Just take three of them and just explain why you can't. Do it. Come up here! Okay. Otherwise people can't see you. Or they'll break their neck. Alright. Well, I sort of need the surface. I can hold one of them. And then you have to step away. You have to step aside. Okay. Alright, well, I'm upset. Okay. Alright, so... What happens with the seven? Let's get a shoe can. We try to make a point here, then you can't fit this on either side. But where should you put them together? If I just put them together, then there's... Oh no. They overlap. Yeah. There's only two, but they don't fill out the... Yeah. Så det er kun to, men de fylder alligevel ikke ud omkring det punkt der. Så med syvkanter kan vi slet ikke fylde planen. Okay. Hvordan tror jeg så, det vil gå med 8 kanter, når vi ikke kan med 7 kanter? Værre endnu, okay. Jeg ved ikke, hvordan det er værre, men det er i hvert fald nogenlunde det samme. Så vi har fundet ud af, at det kun virker med 3 kanter, 4 kanter, 5 kanter og 6 kanter. Fordi når vi kommer op på 7 kanter derovre, så er det noget med vinklerne, der gør, at de fylder for meget til, at de kan være med et punkt og fylde overfladen på den måde. Yeah, but that argument doesn't really fit because if you have a six cant, yeah, that functions, but yeah, a five cant doesn't function. Right. So det er mærkeligt. Hvad er der galt med fem kant? Det du sagde, det var jo ikke helt rigtigt så. Nej. Det er rigtigt. Lad os lige finde ud af det. Hvad handler det om, at fem kanten den er? Den er så mærkelig. Yeah. Så vi har tre kant, fire kant og seks kant, som vi kan udfylde planen med. Yeah. Fem kanten, du er ikke rigtig, og syv kanten, du er slet ikke. Der kan vi kun have to. Og faktisk seks kanten er også en videreførelse af tre kanten. Okay. Den sammensætning af tre kanten. Okay. Så det vil sige, det er faktisk bare at sætte en masse tre kanter sammen, siger du.
Okay. Men så har vi kun tre og fire kanter, som virkelig kan udfylde planen. Okay. Men så var der den her mærkelige femkant. Som selvom den ikke kunne udfylde planen, så havde det stadigvæk tre, som kunne være i planen. Så hvad sker der, hvis vi nu tvinger den til og sidde sammen? For eksempel med tape. Ja. Så kan man godt. Så er det muligt. Prøv. Skal vi lave det sammen? Du kan bare tage det her. Jeg laver det. Åh! Oh. Du skal se, at det er sammen. Der skulle være fire ting. Det er fordi, vi har taget det. Okay. Nej, det er ikke fodbold. Ja. Ja, der skal vi have seks. Ja, skal vi have nogle flere. Du er glad eller? Ja, det er lidt luft. Nå, okay. Må jeg se? Ja, det er sådan nogle. Okay. Så den springer så ud af... Det er så meget i hjørnerne, det er sammensætning. Ud af planen. Ud af planen? Okay. Skal jeg have et stykke mere? Hvad? Skal jeg have et stykke mere? Hvad skal den ikke? Mere? Ja. Kan jeg tige? Men hvorfor gik det ikke med syvkanten? Fordi syvkanten kunne jo heller ikke udfylde. Ja, vi skal have en. Vi skal have en. Jeg talte før, der var kun 9. Det var helt. Så stiller vi bare nogle af de andre. Men hvad er det, I vil lave en hel lag? Det forstår jeg ikke helt, fordi det har ikke snakket noget. Du sagde bare, at vi skulle bare prøve på at få sætte det sammen. Ja, det gør vi så. Jamen, jeg vil lige spørge et spørgsmål, før vi går videre. Mm-hmm. Jeg vil gerne have alles opmærksomhed. Spørgsmålet vil have alles opmærksomhed. Nemlig, hvad med syvkant? Fordi med femkant kunne vi så alligevel fortsætte, og det sprængte planen på en eller anden måde. Så vi bliver nødt til at gå ud i en ny dimension. Hvad med syvkanten? Hvorfor kunne den ikke bare sprænge planen? Hvis nu havde syv, eller de tre her, kunne det ikke virke? Nej, for der er et underskud. Her var et overskud i vinklingen. Hvad mener du? Hvad gør vi så? Du gør det der, så har du et overskud. Ah, af rum? Eller i planen? Så hedder du det overskud. Du har ikke et overskud der fra. Men så tager du bare en væk, og så fylder jeg dem her sammen. Nå. Det duede ikke. Okay, så det er altså... Så det her, det eksisterer ikke for dem over... I hvert fald over seks kanter. Hvad med seks kanter? Kan vi ikke gøre det samme med seks kanter? Som vi gjorde med femkant. Hvorfor ikke? Det er fordi, jeg synes, det er flot. Okay. Har du prøvet det? Ja. Okay. Okay. Nej. Det er det samme problem som med femkant. Men du vidste det, før du prøvede det? Ja, tyvärr. Hvorfor det? Ja. Det kunne jo ikke lade sig gøre, hvis universet var tilfældigt. Okay. Nå, men så har vi altså trekanter, firkanter og femkanter tilbage. Femkanterne har vi allerede fundet ud af, hvad der sker, når vi bøjer dem om. Kan vi lave noget lignende med firkanter? Ja, det kan vi. Hvordan kan vi gøre det, Lene? Nu skal vi måske lige... Aha. So you don't have to stay in the plane. So you would then don't have to stay in the plane. Hvad siger du? Ja, så kan inte göra en rymd utav två. Utav minst tre. Ja. Och därför så med sex kanten, liksom sju kanten, så måste du gå ner till två. För det är inte något... Då blir det orimligt.
Se, så det er lovmæssigheden her. Okay, så vi skal have et overskud i planen. Og det har vi ikke, når der er 7 kanter, det har vi heller ikke, når der er 6 kanter. Med 6 kanter, det passer lige akkurat, ikke? Okay. Men når vi har 5 kanter, så er det overskud. Når vi har 4 kanter, så kan vi lægge 4 ved siden af hinanden, men så kan vi fjerne hinanden, og så er der stadigvæk 3 tilbage. Ja. Og så kan vi faktisk konstruere en rummelig figur. Vi skal ikke bruge det her træ, vel? Nej, det skal jeg ikke. Der er nogen her, hvis jeg vil forstå nogen af dem her. Nå, nej, jeg har... Alle stjæle bare på. Den her der bare også, for at han lave sin. Lad os lige overveje det lidt mere, så vi er sikre på, hvad det er, vi gør. Fordi leg, det har to elementer. Det har elementet af frihed, og elementet af lovmæssighed, som Schiller beskriver det. Så hvis vi nu opsummerer, hvad vi ved. Vi har sekskanten, den duer ikke, hvis vi skal ind i en rundlig domæne. Men femkanten, den duer umiddelbart. Den kan faktisk kun gøre sig i et rundligt domæne. Firkanten, så skal vi bare fjerne en fra når vi konstruerer fladen. Så kommer vi ind i et rundligt domæne. Hvad med trekanten? Hvis vi starter med de 6, som vi havde, da vi fyldte planen. Hvad skal vi så gøre for, hvis vi starter alle sammen med at lægge 6 til, så vi fylder planen, som vi gjorde før. Så umiddelbart, hvis vi bare har det sådan, så kan det i hvert fald ikke gøres, så kan vi ikke komme ud af planen, fordi vi netop fylder hele planen, ligesom med 6-kanten. Så hvad gør vi for at komme ud over det problem? Vi tager en væk, okay. Så prøver vi at tape dem. Så lad os prøve det. Jeg vil gerne tage en sekunder. Det er 4. Den anden har 3. Okay, så vi fandt ud af, at vi kunne tage en væk fra trekanten, og så når vi satte den sammen med tape, så fik vi sådan en lille hat. Okay, så lige som vi har sådan en lille hat her, den vi får. Når vi tager en væk fra når vi fylder planen med trekanten. Pierre, han er lige efter. Han kom ind på anden pladsen. Jeg har altid været efter. Du kom altid på anden pladsen, eller hvad? Ja. Men det er også en meget god position, hvis du altid er der. Så er spørgsmålet, er det den eneste mulighed, vi har med trekanten? Nu har jeg lavet rigtig mange... Nu har jeg brugt 5 minutter på at tjekke. Jamen, han er virkelig. Hvad laver du til hverdag? Er det bare svensker, der er smartere end danskerne, eller hvad? Det er sådan der, vi gør, det er sådan terapi. Okay, så sidder vi og leger med trekanter. Det er godt. Så han sagde, at man kan tage en mere væk. Så man kun har 4 trekanter. Så skal jeg til at blive nye. Ja. Hvad sker der så? Så er det bare sådan en super trækant, eller super pivet. Han er ikke rigtig svensker, han er skåne. Nå, så er han jo faktisk dansker. Ja. Okay, så er det forstået. Men hver god svensker, der er lidt dansk. Okay.
Jeg tror, du vil komme ind på første plads. Det skal ikke være klog, men så har jeg gjort. Endnu klogere. Nej, hvad hedder det? Kim? Jeg var kaffe på dansk, på engelsk. Hvad hedder det på engelsk dansk? Jeg ved ikke, om man kan. Hvad skal man betale? Nu kommer Kjær først. Det er første gang, han siger. Ikke vise deres ansigt. Jeg vil holde op med, hvad så er jeg kommet ind på, og så er jeg over knæet. Tilfældigvis lige der, hvor mænd. Det kunne være, at jeg får hjælpe af lige sådan. Nå, okay. Okay, så vi fik en pyramide. Så lå vi lidt med fem. Der har jeg været. Du fik en pyramide, okay. Det er sjældent. Okay. Hvad så? Er det de eneste to muligheder, der er med trekanterne? Nå, så kan vi bare tage en firkant i bunden. Åh oh, ja, men nu er det kun trekanter, vi arbejder med. Okay. Vil du have en figur, som består helt af likadana sider? Så har du en her. Kan vi lave sådan en krystal? Jamen jeg spørger, jeg er stadigvæk, altså jeg er ikke så hurtig som jer. Så jeg er stadigvæk i planet, hvor vi ligger med 6 trekanter. Folkens. Du har jo i hvert fald en figur. Så vi kan tætte sådan to her sammen, så har vi en helt anden figur. Men hvordan kom du frem til det? Hvad siger du? Hvordan kom du frem til det? 6 forskellige. Jeg vil gerne lige spørge igen. Og jeg vil gerne have alle her efter. Okay. Vi havde denne her. 7 trekanter. 6 trekanter, som fyldte rummet. Så tog vi en væk. Fordi så fik vi plads, så vi kunne bøje det op til en lille hat. Så tog vi en mere væk. Så fik vi plads, så vi kunne bøje det op til en pyramide. En klassisk pyramide. Hvad kan vi gøre nu? Er der mere, vi kan gøre? En mere. Hvad sker der så? Det bliver også en pyramide, bare sådan en 60-sidig. En 60-sidig pyramide. Okay. Så det der er nogen allerede har bygget her, kan jeg sige. Der er nogen andre. Det er ligesom mig i køkkenet. Og så, hvad så? Kan vi mere? Ja, så kan vi sætte sådan to sammen. Nej. Kan vi mere med tre? Jeg har stadigvæk en plan med trekanter. Okay. Så har vi to trekanter. Hvis vi tager en mere væk. Ja. Okay, hvad giver det? Hvis du klapper dem sammen, så har vi trekanter. Så har vi en trekanter. Det kommer ikke ret meget ud af. Ikke det lige. Nu skal det ikke blive for firkantet. Men det er interessant, fordi så vil jeg sige, at vi har nu sådan rimelig, nu har vi været rimelig rigorøse omkring det her, faktisk. Vi har fundet ud af, at sekskanten den virker. Kan vi lige det igen? Den virker ikke. Det er kun med blind. Så hvis vi kigger på figurer, der skal være rumlige. Femkanten fandt ud af. Nu skal jeg lige se, hvordan man laver en femkant her. Det er nemlig ikke så nemt. Sådan der. Den kunne faktisk godt, den kunne slet ikke være i planen, så fandt vi først ud af, at måske kunne man finde ud af noget rum, så det var ret godt. Men der var kun én mulighed. Så er der firkanten. Den kunne godt være i planen. Det kunne den 4 gange med et punkt, så tog man én væk, så havde vi 3 tilbage. Så kunne vi have den som en kube, eller som en terning. Og så kunne man tage en mere væk, og så klappede den sammen, ligesom vi lige gjorde med trekanten. Så den kunne kun have, den havde kun én mulighed. Så havde vi trekanten. Og det var rimelig vildt, fordi der kunne vi først lave sekskanten, den kunne vi ikke gøre meget med, når vi brugte sekser. Men så hvis vi tog en væk, så havde vi sådan en lille fin hand, så tog vi en mere væk, så havde vi, ja, det var den hand lige, så sidder der med der. Tog vi en mere væk, så havde vi en pyramide. Så tog vi en mere væk, så havde vi en styler-pyramide. Som Egypterne ikke byggede, fordi at den brænder sammen. Det vil sige, men så tog vi en mere væk, og så klappede den sammen. Så det vil sige, vi havde 3. Okay. Så hvis vi nu fortsætter. Det behøver jeg ikke at vente på. Hvis vi nu fortsætter med at sætte sider på, så får vi nogle forskellige figurer. Med femkanten, der fik vi den her. Dodekahedron, fordi man skal bruge 12 af dem her. Og det kan man gå meget mere ind i, fordi det er en historie i sig selv, men det vil jeg ikke gå ind i nu. Men så får vi den her figur. Dodekahedron, det er en såkaldt platonisk solid. Og med firkanten fik vi terning. Og hvis man fortsatte med trekanten, og den har vi her,
så fik man en pyramide, som egypterne rent faktisk byggede den. Fordi de havde nemlig også kælder under i den struktur i nogle af pyramiderne. Og hvis man fortsatte med den sidste af trekanterne, bare sat en bund på, så havde man sådan et sjov her. Der? Nej, den sidste der. Sådan her? Vi havde snakket allerede i dansen, at man to af dem mod hinanden. Det var det der med, at jeg lavede med 6, så ville bare to blive mod hinanden. Ja, ja, men så fylder du ikke om et punkt. Så det vil sige, vi har 5 platoniske solider, som vi har konstrueret. So, there's 5 platonic solids. 1, 2, er der flere? 4, 5. Ja, 4 eller vilken er 5? Hvad siger du? Det er 4 eller vilken er 5? Den her? Den her? Ja, og så 2 stjerninger. Bliver det den der... Den her var der ikke nogen, der faktisk gjorde færdig. Det er fordi det er ikosahedron, den skal bruge 20. Det er derfor, den hedder 20, hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad man siger på dansk. Men man skal bruge 20 af, så den er lidt vild, så den er ikke nogen, der har konstrueret. Men det kan vi gøre under måltid. Det må man ikke under måltid, men efter måltid. Det er bare det. Dem, der spiser meget til frokost. Ja, præcis. Dem, der spiser meget, de går rundt og samler trekanterne, og så bygger de sådan en rigtig flot en. Det skal være meget mere præcis, end James har lavet det her. Det var mig, jeg er på slanke nu. Så det er den næste job. Og så har vi faktisk 5 platoniske solider. Men er der flere? Hvorfor? Why? Because I think I remember reading it, there was 5 platonic solids. But that's not the reason why there's not more than 5 platonic solids, that you read it somewhere. Yeah, because you can't make any other combinations that come out of off the plane with these shapes. Okay. But you can cheat, you can put squares in and things like that. Yes, but then it's not a platonic solid. Why? Because then you have to have the same figure around the same what do you call it? Apex. Vertex. Huh? Apex. Core. So what's the definition again? If you have different shapes, then they're called Archimedean solids. Exactly. You need to make some really nice Archimedean solids sticking out and And you can do exactly the same. Yeah. You can go again precis den samme proces. Hvis I siger som Lene, jamen nu må vi bruge dem alle sammen. Nu må vi bruge 12 kanter, 10 kanter, 8 kanter. Alle kanter, man kan finde på. Nu må vi bruge 500 kanter, hvis I vil. Men de skal stadigvæk have samme sidelængde. Så kan I prøve at sætte dem sammen til forskellige figurer. Og så vil I finde ud af, på samme videnskabelige, med samme videnskabelige fremgangsmetode, at der kun er 13 af dem. Og det kan I jo så gå hjem og bevise. Men der er 5 af dem her. Og han forklarede faktisk lige, hvorfor der kun er 5 af dem. Han sagde, der er ingen andre muligheder for, at nogen mange sider kan komme ud af planen. Det var det selv før, når vi gik over i 7-8. Men det er med underskåret og så videre. Yes. Hvem forklarer det, siger du? Han siger, jeg sagde det før. Men der er altså ingen mulighed for, at nogen anden mangekant, ligesidigt mangekant, kan komme ud af planen, end de 3, som så giver de 5 forskellige platoniske solider. Hvem havde så ret? Var det empirialisterne? Eller var det Kepler? Og Ørsted? It's a leading question, this one. Okay, so you can handle it. Trick question. Fordi spørgsmålet er, jamen, who is Ørsted? Ved vi ikke, at det også er sådan i morgen? Sorry. The imperialist guys would never think to take something out of off. That's true. They would never get that far. Yeah. Only by somebody showing them. They would just say, like, it's this space here is
necessary, like that we can't calculate more, but exactly, like there's like a little margin of error there. There's right. Like an imaginary, there's an imaginary space there, like there's a mathematical space there. It's a black hole. Right. Okay. Men det er ret interessant, fordi skal jeg lige komme tilbage til den røde tråd. Men okay, så det spørgsmål, vi har stillet er, hvordan kunne vi vide, at der kun er fem, og der kan kun være fem, og det vil altid være sådan, hvis der ikke var en relation mellem det menneskelige sind og universet. Fordi det her, det er ikke det menneskelige sind. Ja, yeah, are you sure it's not in there? Hvad? Passer ikke. Så. Måske er det inde her i. Måske. Ja. Måske det passer jernvand. Nej, det er ikke det menneskelige sind. Så det vil sige, det er noget udenfor. Er det det, vi kalder univers? Og det der, det er ikke en arkimedisk figur. Men det er en anden historie. Så det vil sige, på samme måde kan man sige, hvis det virkelig er sådan, og det har vi lige bevist, ja, kan vi være på Mars om 50 år? Om 50 år? Fra Danmark af? Helst med Danmark involveret, men ikke nødvendigvis. Ikke med Thorninger som statsminister. Men det er vi heller ikke statsminister om 50 år. Du er en bitch. Er I sikker? Jeg er virkelig chokeret over det der kvinder. Det er en verden. Jeg ved ikke, hvem der er værst, om det er... Jeg tror faktisk, Vest er den værste. Men det er rigtigt. Hvis de er fører lederskabet, så kommer vi ikke til Mars. Men hvis vi nu siger, okay, vi har forstået, at menneskers sind har den her relation, så bliver det ikke valgt igen. Åh! Oh. Hvad fald, hvis der er nogle flere, der forstår det. Men kan vi så komme til Mars om 50 år? Kan vi have overtaget det, som vi nu tænker på som vores domæne, nemlig Jorden? Kan vi have samme relation til for eksempel det indre solsystem, lad os sige de fire første planeter, Merkur, Venus, Jorden, Mars? Kan vi have den relation til det domæne om 50 år? Hvis vi lærer os selv at kende, så kan vi vurdere, om det er en god idé at tage til Mars om 50 år. Hvis det så er det, så kan vi gøre det. Okay. Vi kan også bypass Mars. Okay. Where are we going then? Hvorfor nøjes med Mars? Too many Mars. I want to go to other solar systems. It's so yesterday. Der er den her sjove relation mellem størrelsen af ørkenen på Jorden lige nu, og så Mars' overflade. Altså hvis vi nu, de har samme størrelse, samme areal. Ja, okay. Så hvis vi nu for eksempel lærte at terraforme det areal, så havde vi allerede en god skabelon, som ikke vil være fuldstændig... Ikke vil være fuldstændig... Ja, det er det. Men det er en god start. Det er en god start, det er Ja, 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 helt klart. Selvfølgelig. Men så er spørgsmålet, hvis det alt sammen er sandt. Det er ikke noget barbrud, siger jeg. Nej, jeg ved ikke, hvad det hedder. Sjældent er leapfrog på dansk. Hvad? Leapfrog. Leapfrog? Forspring, eller? Ja. Det er noget, der er et frø. Ja, men der er ikke brugt frøer. Nej, vi har ikke det. Så nu har vi ikke i Danmark. Men i hvert fald... Okay, undskyld. Så spørgsmålet er... Den her slags spørgsmål været, okay, jamen, Robert han siger sig, at vi skal først overveje, om det overhovedet er godt at tage til Mars osv. Okay, fair nok, men hvis vi bruger samme videnskabelige metode, som vi gjorde, hvor vi viser, at kun er fem platoniske solider, så vil jeg så snyde og fortælle, at i formelbogen i resultaterne står der, at det er godt. Og det kan man ikke bare tage som for god vare, det skal man selv finde ud af med samme metode. Okay. Så
med den antagelse for nogen. Er det så i virkeligheden at være fri, hvis man ikke har adgang til de her overvejelser? Og når man så har adgang til de overvejelser, hvis man ikke har adgang til at udføre, hvad man ved er rigtigt, er man så fri? Er man fri, hvis man ikke har adgang til den metode, som vi lige har brugt til at finde ud af det her med? Og hvis man ikke, og selv hvis man havde adgang til metoden, hvis man så ikke gav sig selv, brugte den selv til også at gøre det, som der var rigtigt for den metode. Okay, Robert. Så man er mere eller mindre fri? Ja, afhængig af, hvor ens bevidsthed er. Okay. Jeg kan godt sige, at man er ufri. Okay. Jeg tror ikke, man kan hænge op på den metode der. Det, vi læser lige om det som blive i morgen, og så, og så tager vi det derfra. Okay, men du siger i hvert fald, at... hvad med dig? Dave, what do you think? I'm thinking. Okay, keep thinking. That's good. Men så er spørgsmålet, hvis det virkelig er sådan, at det er frihed, at, men det er i hvert fald en forudsætning for frihed, altså er frihed så netop ikke muligheden for viljefuldt at kunne deltage i en sådan proces, i den udviklingsproces, som Phil gik igennem for eksempel før, den videnskabelige fremgang, kunstneriske fremgang, noget som bidrager til fremtiden for mennesker. Uden at det er en fantasi, som Rush han skrev i sin sidste papir. Eller nej, han brugte ikke fantasi. Altså, jo, han brugte fantasi. Og hvis det er sådan, jamen den proces, det at deltage i det, er det ikke netop stræben efter det? Er det ikke det, der betyder? Fordi hvis man skal diskutere lykkebegrebet, jamen det er jo ikke, det er vel ikke lykke bare at have sanselig nydelse. Fordi det forsvinder jo ikke. Det vil sige, at jeg har ikke eksisteret. Det kommer an på, hvor længe man har undværet. Hvor længe man har undværet? men det sjove er, hvor lang tid du har undværet. Så snart du har det igen, så er det glemt. Men det her, det får du aldrig nok af. Så du kan aldrig nogensinde forblive permanent lykkelig. I en proces, du kan ikke være i en proces af lykke ved at opfylde din sanselige behov. Uanset her for circumstance, fordi så tænker vi, at det er hvis du er så heldig, at der er nogle andre, der tager ansvar for, at din civilisation udvikler sig, så kan du få nye sanselige indtryk. Men hvad nu, hvis der ikke er nogen, der gør det? Okay. Så er spørgsmålet, hvor mange kan det i dag? Hvor mange kan det i dag? Hvor mange er i den proces af det her? Vi er nok 4%. 4%? 4% eller mange procent? Det er under 1%. Under 1%? Okay, så vi er omkring nogle procent. Okay. Er det ikke netop det, der er årsagen til vores civilisationskrise? Men det er også det, altså jeg synes, der er et vigtigt punkt, rundt af med hensyn til de historiske processer, fordi der var jo en kæmpe kamp tidligere, Leibniz, hvor at de forsøgte at holde det væk fra nøglepersoner i USA, hvor Leibniz talte om, at lyksalighed, at det er stræben efter viden,
og hvor tæt det var på skaberen. Og det hænger ligesom mere sammen på den facon. Og det er jo derfra, at det vi taget i uafhængighedserklæring. Happiness. Det er den form for happiness, og ikke bare happy, med et spørgsmål om sandhed og stræben efter sandhed, og mere og mere finde ud af, hvem man er, som, hvad det er at være menneske. Når du rigtig meget af det, du taler om, så kan du tåle rigtig meget af det almindelige lykke. Men så vil man slet ikke, jamen så har man heller ikke ligesom brug for at have en umiddelbar sanse tilfredsstillelse, fordi der er noget, der er meget smukkere og dejligere, og som vedvarer. Altså en ting, jeg ved for eksempel med Schiller, jeg er så glad over, jeg studerer ham så meget, at han er en rigtig god ven, og han vil aldrig nogensinde forsvinde fra mit sind, så længe jeg lever. Og det er dejligt. Det er virkelig dejligt. Der var mange, man kan sige det om. Ja, hvis man virkelig lærer dem at kende, så vil man være. Hvis man har været meget, og så har man mange af det. Ja. Men så har jeg et sidste spørgsmål. Fordi hvis det er årsagen til vores krise, det vil sige, hvis vi får krise, når der kun er måske 1%, måske 0,5%, måske meget mindre, måske 2%, whatever, det er ikke så vigtigt. Men når det er så lille en del af befolkningen, af menneskeheden, som har del i denne her, som har del i kendskab til Gud, eller stræbe med for lykke, så fører det til en civilisationskrise. Er selve det, at vi oplever det lige nu, ikke bevise for, at stræben efter lykke er en umenneskelig menneskerettighed. Umenneskelig menneskerettighed. Fordi hvis det ikke er, hvis mennesket ikke har, så ender det en kollaps. Er det ikke fantastisk? Uh-huh. Og derfor står det i den amerikanske uafhængighedserklæring. Og den er på papiret der også. Åh, det er blot tilbage. Det gør jeg. Vi anser disse sandheder som selvfølgelig, at alle mennesker er skabt lige, at de er begavet af deres skaber med visse umistelige rettigheder, at disse omfatter liv, frihed og stræben efter lykke, at regeringer, der får deres retfærdige magt ved de regerede samtykke, er indført mellem mennesker for at sikre disse rettigheder, at når nogen form for regering bliver ødelæggende over for disse mål, er det folkets ret at ændre eller afskaffe den, og at danne en ny regering, som har sit grundlag i sådanne principper, og organisere dens befolkninger således som de anser, at de mest sandsynligt vil frembringe deres sikkerhed og lykke. Så det er ikke en, faktisk er hele navnet for det her, det er en misvisende navn, en amerikansk uafhængighedserklæring. Det her, det er faktisk erklæringen af menneskehedens frihed. Ja, jeg siger, det her, det er ikke, det er misvisende med den her navn, med navnet den amerikanske uafhængighedserklæring. Men det er erklæringen af menneskets frihed. Menneskets ret til frihed, menneskets ret til frihed, som universelt koncept. Og nødvendigt. Men det var også derfor, at Amerika havde lavet uafhængighedserklæringen på grundlaget for Syrien-instituttet. Mm. Fordi hun forandrede kun 5-6 ord. Helga Sibler Rouge only altered 5-6 words when they founded the Syrian Institute of this. Du har et spørgsmål. Et andet sæt at sige, at varje menneske har ret til et meningsfuldt liv. För det man är meningsfullt i den bemärkelsen att det är att kunna göra någonting som leder vidare. Inte fyllt med meningar, men faktiskt. Det betyder ikke at være fyldt med meninger, men det betyder meningen at livet har meningen. At det giver mening. Och egentligen ett ganska modernt begrepp, mening, alltså mening med liv. Det kommer ungefär när man börjar prata om att livet inte har någon mening. Mm-hmm. Alltså slutet av 1800-talet. Så. Men det är också med glyfselighet, det ord som kommer från Leibniz, Glück, Seligkeit, that has something to do with happiness of the soul. Yep. And når vi oversætter det til dansk eller til engelsk, så bliver det mere flat i dagens forståelse af det. Det er det samme, når du snakker om mening. Det bliver flat. Yeah.
lyksalighed, det er jo et dansk ord, men det bliver bare ikke rigtig brugt. Ja, det har også noget at gøre med sjælen, med lyksalighed. Og lyksalighed er også bare smukt dansk. Ja. Ja. Måske derfor det ikke bliver brugt. Det går ikke nemt på. Ja, lyksalighed. It can be translated. I don't think it can be translated directly into English. Okay, so now I'm... Okay, tell another word. Det var hvad jeg havde. Welcome. Tak for jeres samarbejde. Kan jeg betale for kasse til? Yes.